Jeg vil så bevise logaritmeregneregel 1. Hvor sætningen siger, at logaritmen til et produkt er lige summen af logaritmerne. Og for at bevise den her sætning, så skal jeg bruge en potensregneregel, som siger, at a opløftet i inte gange med a opløftet i emte er det samme som a opløftet i parentes n plus m. Og nu vil jeg begynde med at bevise sætningen, som ser således ud. Logaritmen med grundtal a af x gange med y er det samme som logaritmen med grundtal a af x plus logaritmen med grundtal a af y. Det første jeg gør, er at jeg bruger eksponentiel funktionen med grundtallet a, da det er den inverse funktion for logaritmen med grundtallet a. Når jeg så har gjort det, så vil ligningen se således ud, altså at a opløftet i logaritmen med grundtallet a af x gange med y lige med a opløftet i logaritmen med grundtallet a af x plus logaritmen med grundtallet a af y. Det næste jeg så gør, er at jeg bruger potensregnereglen. Efter at jeg har brugt potensregnereglen og omskrevet den, så vil den se sådan her ud. Og da a er den inverse funktion for logaritmen med grundtallet a, så går de ud med hinanden. Så vil der stå x ganget med y er lige med x ganget med y. Det er så det endelige resultat, og nu har jeg bevist sætningen.